Der er ikke ret meget fuglesang i skoven om vinteren. Men selvom koret holder fri, så er rytmesektionen begyndt at varme op. Hvis man går en tur allerede i januar og februar, så kan man høre, at der er en trummen rundt omkring. Det er vores mest almindelige spætte, som regel flagspætten, som begynder at afmærke territoriet. Nu kan det lidt svært at finde dem på kommando, så jeg har taget en udstoppe med her i dag. Det her det er en ungfugl. Den kan man kende på, at den har rød isse. En voksen han har kun rødt i nakken, og en hund den er helt sort-hvid heroppe. Nu må man godt forledes til at tro, at de her rød-hvide farver, det er det, der har givet den navnet flagspæt, at den er opkaldt efter Dannebrog. Men det er nu en anden historie. Ordet flag kommer af det tyske flæk og betyder plet og henviser sandsynligvis til de her hvide pletter på de sorte vinger. Og der er faktisk også nogen, der mener, at spætte det kommer fra det samme som spættet, så den faktisk hedder en pletplettet. Spætte kommer nu nok i virkeligheden af noget med spier og hentyder til næbet, som spætten bruger flittigt til at hakke med. Der bliver hakket meget, når man sådan spæt. Her i forårssæsonen så er det territoriet, der bliver afmærket. Den flyver rundt og finder sig et godt sted at trumme. Som regel en død gren. Men jeg har også oplevet en, der snød lidt. Den brugte bliktaget på et redskabsskur. Og var nok, hvad de andre spætter i hvert fald troede, kæmpespætten, der ejede den ø, det foregik på. Maden bliver også fundet ved hjælp af næbet. Om sommeren hakker den i træ og finder larver inde i gange under barken. Og om vinteren er det grankogler, der bliver hakket på. Så i løbet af sådan en dag, så er det omkring 10.000 hak, en spætte får leveret, og det slider altså gevaldigt på det her spidse næb. Da man har regnet ud, at der går faktisk 3 næb på et år for sådan en stor flagspætte her. Heldigvis for spætten, så vokser næbet, som vores negle vokser herinde fra roden af. Så det slider, men der vokser nyt ud. Og den er altså specielt lavet til det her. Selvom den sidder og hammer hovedet 10.000 gange ind i træ med 40 km i timen i løbet af sådan en dag, så får den ikke hjernerystelse. For selve næbet er ophængt ligesom mejslen på et trykluftbord, elastisk i forhold til kraniet, så den kan bevæge sig ind og ud. Og hjernen er ophængt i sener og muskler, så det fjedrer ind i hovedet på den. Udover det, så har den nogle fine børster op omkring næsebordene, som forhindrer høvlsboner i at komme ind i næsebordene. Og dens fødder er lavet til at sidde på træstammen. Den ene af de tæer, der på en normal fugl vil vende frem, er vendt bagud, så den kan klatre på den måde. Og halen her er meget fjedrende og bruges til at sætte ind mod stammen. Så når sådan en spæt den sidder og hamrer, så er det faktisk kun fødderne og halen, der er i ro. Hele kroppen den sidder og bevæger sig. Og det er sådan nogle huller, som dem der oppe af træet, jeg står ved her, der er et af hovedformålene. Det er redehuller lavet af spætten. Den kan godt lave reder i sunde træer, men den foretrækker sig absolut sådan nogle skovruiner, som det døde bøgetræ her. Det er meget nemmere at hakke i. Det tager mellem 1 og 4 uger for et spættepar at lave hulen, så det er hårdt arbejde. Men det er også et godt og sikkert sted at have sine unger i løbet af forårssæsonen. Og så er det utrolig godt for de andre dyr herude i skoven. Der er rigtig, rigtig mange andre fugle, der benytter de gamle spættehuller. Flagermus er også meget glade for at sove derinde om dagen. Så det er altså en god bygmester, vi har til at flyve rundt herude og hamre i træerne. Nu er der ikke noget, der er så godt, så det ikke er skidt for noget. Det sker af og til, at spætterne, specielt nogle af de store som sortspætten og grønspætten, de kan forgribe sig på træhus og hugge hul i det. Så de kan gøre en lille smule skade. De danske spætter nok ikke så meget som de amerikanske. I 1995 der var der et par amerikanske spætter, der forhindrede opsendelsen af rumfærgen Discovery. De ville simpelthen at hakke hul i det termolag, der sidder på ydersiden. De ville bygge rede i rumfærgen. Jeg ved ikke, om de havde tænkt sig, at de skulle en tur op forbi månen, men det kostede et par millioner, at der var sådan et par spætter, der havde udset sig det sted at bo. Det sker nok næppe her i Danmark. Det er ikke rumprogrammer, vi har flest af. Dejlig fugl, der flyver rundt herude og er begyndt at varme op til foråret.